Amalie Ganfeld, I taber 3-0 til Esbjerg. Hvad går galt i dag, kan man sige? Vi brænder en masse chancer og får ikke lukket deres skud af. Hvad skal I gøre bedre for at kunne komme ind i den her kamp her? I har trods alt selv chancer. Vi skal spille bedre sammen, altså ramme hinanden bedre og lægge bedre bolde i dybden. Hvad synes du om jeres kamp i dag, sådan, hvis du overordnet skal på evaluere lidt? Altså overordnet var det ikke fortjent, de vandt. Men vi mangler så til gengæld også at score på de chancer, vi har. Hvorfor var det ikke fortjent? Fordi jeg synes, vi spillede bedre derinde, og de mål, de fik, det var på chancer, hvor vi skulle have haft et frispark, inden at de så kommer til scoringen.